Henrik og jeg havde en snak fredag, hvor vi lige talte emnet igennem. Vi kører cirka 20 minutter, regner vi med. Og der er lejlighed til faktisk undervejs også at stille spørgsmål, hvis nogen har nogle uddybende eller emner, I vil være på banen. Men Henrik, helt oplagt for det første, hvad var det, I startede ud med? Hvad var det, der var udgangspunktet for, at I overvejede en mobilløsning? Altså en mobilvenlig løsning? Jamen, altså man kan sige, at udgangspunktet var, at vi havde et site, som var tilbage fra den store fusion mellem SED og ProAD i 2006, og som der var langsomt var knopskudt mere og mere. Det havde fået påbygget et mobilsite, som vi kom frem til med site detection. Og så havde vi efterhånden fundet ud af, at nu var der så meget gammelt indhold, så vi trængte virkelig til at få, relanceret hele sitet. Og man siger, da vi gjorde det arbejde gik vi i gang med for vel 1,5-2 år siden, og der var der oplagt på det tidspunkt at sige, at det skulle være en responsive løsning. Og det gjorde vi jo også især fordi vi ligesom siger, at vores medlemmer, de bruger ikke en PC på deres arbejde, og derfor så er det helt oplagt, at mobiltelefon er vores chance for at komme i kontakt med dem. Så det skulle være noget, der fungerede godt på mobil. Du nævnte nogle fordelingstal mellem de forskellige apparater forleden der. Har du kigget nærmere efter, hvad de rent faktisk er? Ja, altså man kan sige, at det nye site ligger med cirka 60% desktop, 20% tablet og 20% mobil. Og hvis man skal se det rigtig glædelige ved det er jo, at vi fra det gamle til det nye site, hvis man tager nogle januartal fra i år til sådan nogle august-september-tal, så har vi tredoblet andelen af mobilvisninger. Ja, fordi det fik jeg ikke nævnt. I lancerede 1. maj 2014. Ja, der kom det nye site, og man kan sige, en af de ting, vi gjorde rigtig, rigtig meget der, det var, at vi gik fra at være et site, der havde i virkeligheden været skabt til at promovere systemet, til at promovere fagforeningen, til at være et site, der skulle være målrettet medlemmerne. Det lyder enormt banalt, men det gamle var i virkeligheden, fordi man havde behov for at vise fusionen, at den virkede, og det nye er, at medlemmerne skal kunne finde deres fag. Så vi har lavet, vi har en 400-500 beskrivelser af forskellige fag. Tømrer, rengøringsassistenter, skovhugger, gartner i det offentlige, gartner i det private, anlægsgartner, som jo hver har sin overenskomst. Vi har et hav af overenskomster. Så overhovedet at finde frem til dem, har vi gjort rigtig meget ud af. Vi har også gjort rigtig meget ud af søgemaskineoptimeringen. Og det er nok forklaringen på, søgemaskineoptimering er nok forklaringen på, at vi også har rigtig mange mobilvisninger nu, i modsætning til tidligere. Den der stigning i mobilvisning, hænger det sammen med også, at nu er sitet simpelthen lettere at bruge mobilt? Fordi vi ser på brugerandel på mobil, på ikke-mobilvenlige sites, der faktisk er ret store, men man diskuterer, vil de være endnu større, hvis sitet var nemt at bruge mobil? Det er jo jeres erfaring. Det er jo svære ting at sige, fordi hvis man finder det, hvis det er søgemaskineoptimeret, og man finder det, ja, så vil man få et klik, men fik folk noget ud af det. Det er jo lidt svært at vide. Man kan i hvert fald sige, at vi har indført sådan en mulighed for at melde tilbage i bunden af alle sider, og der er ikke noget, der tyder på, at folk skriver, at de slet ikke kan finde ud af noget på mobil. Altså man kan sige, det har også ligget relativt lige for os at gøre det, fordi vi jo allerede for en 4-5 år siden satte et stort arbejde i gang sammen med blandt andet dig for at skrive kortere, for at finde ud af, hvordan skrev vi tingene så kort som muligt. Så vi har fået rigtig meget foræret til vores mobile løsning. Må jeg lige høre, lige for at få det tekniske på plads, I kører også med nogle mobilvenlige løsninger for fagbladets vedkommende. Kunne du nævne, hvad er udfordringen med at køre en mobilvenlig løsning i stedet for en responsiv? Jamen altså en mobilvenlig løsning, den vi har valgt på vores mediesite fagbladet, jamen den har ikke det hele med. Og det giver altid noget bøvl hen ad vejen, når det hele alligevel ikke er med, eller der ikke er mulighed for at åbne det hele. Altså faktabokser og den type ting. Så må jeg sige, vi har en gammel fagbladssite, som var okay dengang, men som ikke er det mere. Så man må sige, at jeg tror, at man skal kunne få adgang til det hele, på hvad der er på sitet. Det som kunsten er at lave nogle løsninger, så du ikke får flere kilometer lange mobilsider. Er der så også ekstra arbejde for jer ved at have flere løsninger? Fordi det var du lidt inde på, at der kunne være noget tilpasningsarbejde, løbende tilpasningsarbejde. Er det rigtigt? Ja, selvfølgelig. At man kan sige det. Altså, alting er jo blevet mere kompliceret, når man ikke bare skal tænke det til en desktop, at det skal tænkes til
især mobilløsninger også. Altså, det bliver jo bare mere, testarbejdet og udviklingsarbejdet bliver bare tungere. Fordi det nu er nye templates, og det ligger stadigvæk ikke lige for, selvom vi må erkende, at selvom vi havde en tanke om, at vi ville gå på, at vi ville se mobile first, og så var det ikke det, vi gjorde i praksis. Altså vi udviklede til desktop, selvom vi faktisk havde tænkt, at det var det, at det ville vi ikke. Jeg tror, når vi skal i gang med det næste, så tror jeg, vi vil spise medicinen og virkelig udvikle til mobil først. Fordi det er jo bare lettere at lægge til, end det er at trække fra. Men vil du ikke sige, at 3F.dk, som det fremstår nu, er meget mobile first-agtigt i det? Det synes du ikke? Jo, det synes jeg, men vi har også fået meget foræret, fordi vi har arbejdet så meget med at gøre teksterne på over lang tid. Og man kan sige, det har jo været en rå opgave internt, og hvad skal vi sige, at føre igennem, at tekster skal være korte, fordi vi har mange svage læsere blandt vores medlemmer. Og det vil sige, og der er mange tekster inden for fagforeninger eller A-kasse er sådan lidt juridisk brede, så bliver de lidt lange også. Så det har jo været sådan en 4-5-årig kamp for at få skåret ned i længderne på de her, og kompleksiteten og længstallene. Har du nogen tal på, hvor mange sider I havde på det gamle 3F.dk, og hvor mange sider I har på det nye? Altså hvor meget I har skåret væk? Altså jeg vil tro, at vi har skåret 2/3 af det gamle site væk. Men det skal sammenlignes lidt med, at man har nogle kælderrum, man sjældent kommer i, og så gror det bare frem dernede. Jeg har ikke de præcise tal her. Men det er jo noget, man hører meget almindeligt, at der bliver skåret voldsomt ned. Altså ud fra hvilke kriterier har I skåret væk? Jamen det har jo været kriteriet, at det skulle, at det her skulle være et medlemsrettet site, der skulle, altså så stor en del af indholdet skal være direkte medlemsrelateret. At vi har deltaget i en sundhedskampagne eller sådan noget lignende på forbundsplan, hører ikke til på sitet. Altså sådan den type ting, sådan mere systemprægede ting, har vi skåret rigtig meget væk af. Det spurgte jeg også om forleden dag, om I har mødt nogle reaktioner på den altså voldsomme reduktion af mængden af indhold. Har der ikke været nogen, der var sure internt, eller nogle medlemmer, der brokkede sig over, at der var noget, de ikke kunne finde mere? Og sådan noget? Nej, altså hvis vi tager medlemmerne først, det har vi ikke haft ret meget. Selvfølgelig er der ting, som folk ikke kan finde, og vi holder også løbende øje med, hvad skal vi sige, de her kommentarer, vi får på siderne, fordi altså, det er sådan en kontaktmulighed, hvor folk de skriver, så hvis der er indhold, folk ikke kan finde, så, og vi synes, de skal have det, så laver vi det. Eller prøver at sige, okay, det skal måske stå et andet sted, eller det skal fremhæves. Så det gør vi løbende. Internt har der egentlig ikke været så meget heller, fordi rigtig mange havde jo også glemt, at indholdet var der. Og måske langt hen ad vejen, hvis de havde vidst, det var der, havde de tænkt, det skal der væk, for det er jo forældet. Der var masser af forældet indhold. Okay, godt. Og det tror jeg, hvis man går ned i store gamle sites, og graver sig ned igennem træstrukturen, så findes der masser af indhold. Jeg tror virkelig, den største værdi af at lave responsive site er ikke det, at det bliver responsive, det er, at man får ryddet op i alt det gamle. Altså, det er jo lidt ligesom at flytte, ikke? Hvis man flytter fra det ene hus til det andet, så især hvis man flytter til noget, der er lidt mindre, så bliver man jo nødt til at prioritere, hvad der skal med. Det er de flyttekasser, man har flyttet med 3 gange, så meget det er blevet åbnet, ikke? Ja, lige præcis, og man bør sætte et stykke tape ind over og skrive, hvornår man sidst har haft åbnet, og hvis det er mere end 2 år siden, ud med det. Ud med det. For man ved jo ikke engang, man selv har det, og sådan er det også på websites, der er indhold, man dårligt ved, man har, og som kun er med til at forvirre, og kun er med til at gøre søgeresultaterne dårlige. Men det kan jo nogle gange være hårdt at smide ud, ikke? Ja, det er det. Det er altid let at sige, så lader vi det bare blive over et hjørne. Men man skal selvfølgelig også se prisen i form af for eksempel dårlige søgeresultater, eller alt for mangfoldige søgeresultater. Ja, godt. Vi åbner lige en hjemmeside for, altså 3F.dk for at se på en side, vi talte faktisk om at se på den, der hed, var det ikke advarsler? Jo. Hvad er det for, det ligger under, hvad er det? Den ligger under fagforening. Du skal ind under fagforening. Opsigelse, ja. Opsigelse, og så er der en underside, der hedder advarsler. Var det advarsler? Ja. Ja, godt. Der er vi inde på siden af advarsler. Det kan du ikke se, vel? Men vi kan se den her. Yes, jeg kan også se den. Jeg kan se den hos mig selv. Det er godt. Prøv lige, fordi det er jo faktisk en af jeres længere sider. Altså når man ser på mange af jeres sider, er ekstremt korte.
prøv lige at fortælle lidt om skrivestilen her, fordi den er jo markant forskellig fra mange andre sider, man ser rundt omkring på nettet. Hvad kan du sige om den her side? Jamen, for os har det jo handlet om at gøre tingene så konkrete som muligt. Så den tekst, der skal læses, bliver så kort som muligt. Og så skal vi sige, så sætte det ind i en kontekst, som for eksempel handler om opsigelse, hvor der i højre spalten så er andre ting, der har med det her at gøre. Men helt basalt, gør det kort, ligestallet så lavt som muligt, og dele det ind med nogle markante mellemrubrikker, som også siger noget. Hvis jeg skulle sige på den her side, så kunne man godt overveje, om man skulle have sådan en eller sådan gør du, hvis du får en advarsel. Mm-hmm. Punkt 1, 2, 3. Det kunne godt være en ting, der kunne være på sin plads her. Altså en instruktion i handling af, hvad man gør? Ja. Hvad er det de faste elementer i den her tekst? Jeg kan se, der er en overskrift. Der er altid en underoverskrift. Er det ikke rigtigt? Jo. Har I regler for, hvor lang den må være? Ja, vi vil godt holde den sådan der i nogenlunde sms-længde. Også for, at så kan man få hele teksten med i Google søgeresultater. Ja. Så det er noget med en halvanden linjes penge her, cirka, eller en 2? Ja. Er der regler for afsnitslængder? Fordi der er jo ingen af dem, der er over 2 linjer. Ej, jeg vil sige, at den her er kort, ikke? Men sådan en 3 små afsnit er vel nogenlunde, hvad vi måske 100 år, alt altså, som max per afsnit. Nu ser vi den i smal visning, og altså man kan nogle gange spørge, om det er så mobiloptimeret, så det faktisk ser lækre ud mobilt, ikke? Fordi de meget lange linjer, de bliver jo mere overskuelige på den smal visning. Jamen, den fungerer egentlig overraskende godt mobilt. Det må man sige. Altså selv når vi kører ned, så har vi jo ikke afsnit, der er mere end 4 linjer. Så inden for et skærmbillede på mobil, der vil du kunne skelne nogle afsnit fra hinanden. Det kører ikke ud i en pakke. Godt. Mellemoverskrifter, hvad er der regler om det? Kun at de skal være, skal vi sige ligesom på journalistisk side, de skal være sigende og konkrete og fortælle, hvad der står. Men ellers ikke... Hvorfor er der ikke nogen punkter i den her tekst? Var der ikke relevant med punkter, eller... Jo, som jeg siger, det kunne der godt være. Altså der kunne godt have været for eksempel sådan gør du ting. For man må også sige, at en af de ting, vi også har fundet ud af, det er punktopstillinger. Det fungerer generelt godt. Ja. Det er dejligt overskueligt. Punktopstillinger fungerer generelt godt. Det var faktisk noget, vi på VIA, der sagde vi, der skal være 2-3 vigtige budskaber i toppen af hver side, og de skal stå i punkter. Altså bum, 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 3 informationer. Har du selv en fornemmelse af, at det bliver for forenklet for computerlæserne, eller er det også det lige præcis computerbrugerne har brug for? Altså jeg tror, jo mere vi arbejder med det, jo mere tror jeg på enkelhed og konkrethed og mangel på mulighed for misforståelser. Så folk har ikke ret meget tid. Altså vores medlemmer er ikke så gode til at læse, så derfor så skal det bare være enkelt. Altså det er vigtigere, at det er, at det er nemt at forstå, end at det kunstneriske indtryk er højt, hvis jeg sådan skal være lidt. Det skal ikke give en læseoplevelse nødvendigvis. Så det er meget vigtigt, at de forstår præcis, hvad det er, det handler om. Godt. Det der med at gøre noget, at medlemmer kan gøre noget på mobilen. Hvad kan man gøre på mobilen på jeres site som medlem? Kan man melde sig arbejdsløs, eller kan man udfylde dagpengekort og sådan noget? Nej, det kan man ikke, og det har jo hængt sammen med, at NemID-løsningen ikke har været på plads til mobilløsninger. Det kommer den. Så det vil man selvfølgelig også kunne komme til. Men helt typisk, som man siger, sådan nogle ting har ikke... der vil være bundet op på NemID. At vi ikke haft de muligheder. Altså den rent faktiske indtastning af data og godkending af data og tilmeld osv., det kan man godt, men der mangler den der sikkerhedsgodkendelse, eller sikkerhedssystemet med NemID. Ja, for at komme ind i dagpengekortdelen, så skal man ind over det, som hos os hedder Mit3F, og det kræver en NemID-adgang. Har I problemer med at linke til sider, som så ikke er mobiloptimeret? Altså det ser man jo tit, at der er en responsiv løsning, der egentlig fungerer fint, men bum, så kommer man videre, så løber man ligesom ind i en mur. Er der eksempler på det?
Nej, altså det har vi ikke så meget, fordi vi jo lavet hele sitet om. Så man kan sige, i hvert fald det indhold, altså, og der er meget af det jo ligger i vores eget regi, men det er rigtigt, vi har sådan nogle løsninger for uddannelse og kurser, og sådan, hvor vi ender på nogle eksterne sites, som ikke er mobiloptimeret. Det kan vi jo ikke gøre så meget ved. Godt. Godt. Jamen, der er et spørgsmål her fra Maria DSB. Kommer du ikke lige herop og lige... Henrik, der kommer et spørgsmål. Ja, det er fint. Goddag. Ja. Jeg ville høre, hvilke overvejelser I gjorde jer omkring, nu kan jeg se nyheder og den slags er gemt, altså sådan journalistisk bearbejdede nyheder og den slags er gemt væk på et andet site eller i bunden. Det er jo noget typisk, som vi som journalistuddannede vil synes, det er ellers enormt vigtigt. Hvad var jeres overvejelser der? Jamen altså en overvejelse var jo, at man kan sige, at det fyldte, at vi tidligere, hvad skal vi sige, hvis vi går 3-4 år tilbage, så fyldte nyheder rigtig meget på 3F.dk. Og så valgte vi at flytte over for at få en mere rendyrket, kan vi sige, en mediedel, som også i høj grad er nyhedsbrevsdrevet. Og fordi altså blandt andet en af de ting, som på det gamle site gav enorme problemer, det var, når man så søgte på dagpenge, så fik man 400 artikler om udviklingen i dagpengepolitikken og 3F's holdninger til dagpenge. Hvorimod det folk gerne ville have, det var, hvor meget får jeg dagpenge, hvordan skal jeg indsætte det dagpengekort. Det var nogle helt andre konkrete ting, de havde med at gøre på 3F.dk. Så man kan sige, at vi har delt det op i en værktøjsdel og en mediedel. Okay, hvordan kan du prøve lige at beskrive så, hvordan I, nu sagde du noget med nyhedsbreve, altså hvordan I trækker læsere ind så til Fagbladet og så videre? Altså til Fagbladet, der har vi en nyhedsbreve, som man enten selv kan tilmelde sig, alle kan sådan set tilmelde sig, og vi har også en overførsel på dem, vi har tilladelse til via vores medlemsregister. Og dem sender vi så nyhedsbreve til. Yes. På, hvad skal vi sige, på fagbladsdelen, altså på den journalistiske del. Og alle får det trykte fagblad? Ja. Alle får. Man kan sige, det er jo nogle af de ting, vi sidder og overvejer nu. Ja. Nu er vi jo gået fra 40 til 18, og nu laver vi 12 årlige udgivelser af fagbladet. Hvordan skal det se ud i fremtiden? Det sidder vi og overvejer lige i øjeblikket, som sikkert så mange andre gør. Ja. Hvornår går vi fuldt elektronisk, kan man sige? Eller hvordan skal snittet være? Yes. Det var det, jeg havde. Tak. Er der andre spørgsmål? Du har svaret alle spørgsmål, Henrik. Men det var da dejligt. Må jeg lige spørge, hvis vi lige ser forsiden, den er jo meget markant, især mobil, hvad det er, der er i fokus, ikke? Fordi når man kigger ind, nu kigger jeg i forsiden, 3F kender din løn, din overenskomst og dit fag, find dit fag. Har der været meget diskussion om at gøre det til top, eller var det ligesom indlysende? Fordi det er jo et radikalt fokus på medlemssituationen, medlemmet fra starten. Ja, jeg vil sige, at der har der været noget diskussion, der har også været, fordi de har været et kæmpe arbejde at finde de her fag. Ja. Altså, når man lige pludselig er en forening, som måske har 500 forskellige fag, og nogle fag, for eksempel tjener, det viste sig jo, at da vi sad og arbejdede, tænkte vi, at vi skal i sidedesign, der skal vi gøre plads til 4 forskellige, overenskomster. Tjener, der var 13 forskellige. Altså det viser jo også, at kompleksiteten var enormt stor. Så nogle gange må jeg sige, hvor vi endte i nogle lidt komplekse løsninger, så er det også fordi, vores virkelighed bare er rigtig, rigtig kompleks. At der er et hav af overenskomster, også inden for de forskellige fag. Men man kan sige, at den præmis, at det handler om medlemmets fag, den har der egentlig ikke været så meget diskussion om selve hovedpræmissen, mere om den konkrete, det konkrete store stykke arbejde. Ja, men vi blev måske også hjulpet lidt her af, at efter Vejlegård-konflikten for 2 år siden, gik det jo op for den samlede fagbevægelse, tror jeg, at det der med, at folk vidste, hvad en fagforening var. Altså, at hvorfor er det, der er en fagforening? At der er sådan set ikke noget, der er forbudt i at give folk 25 kroner i timen. Det er overenskomststridigt, men det er ikke forbudt. Der er ikke nogen af Folketinget nedsat mindsteløn. Det er noget, der står i overenskomsten. Man kan sige, hele legitimiteten af fagbevægelsen troede vi jo alle kendte til. Det gør man bare ikke. Så man kan sige, det med at gå ind hardcore og sige, at det handler om dit fag og din overenskomst og de ting, der har med det at gøre, det blev nok lidt lettere. Fordi det gik op for os, at folk vidste sgu ikke rigtig, hvem vi var. Det vidste vi jo selv. Vi troede, at alle vidste. Og det er måske også noget, som
mange, i hvert fald kunne overveje, ved folk i virkeligheden, hvad det er, man er, hvem man er og hvad man står for. Men det er måske en sjælden forening af både branding, altså at I står for overenskomster og så videre, og så også det, at i det her start på forsiden tager udgangspunkt i det enkelte medlemssituation. Det er ligesom forene de to ting. Undskyld, det forstår jeg ikke helt. Ja, altså du siger, jeg læste jo, at fagbevægelsen får faktisk nye medlemmer for tiden. Ja, man kan sige, at nedgangen i medlemmer er i hvert fald ikke så stor, som den har været. Nej. Men at der er et medlemsfokus her fra start af, som samtidig spiller godt ind på jeres brand, at I står for overenskomst, I står for mindstelønning og så videre. Ja. Så der er både noget branding og noget brugervenlighed i den her top med at man starter med sig selv faktisk. Altså man kan da sige, når man ser på det på løsninger, så er det jo lige, så er mobilløsningen måske faktisk bedre end desktop-løsningen. Altså fordi den er enklere, den er nemmere at gå til. Der er ikke så meget de her mosaikker, vi har oppe i toppen, hvor vi har gjort rigtig, altså det man siger, det er jo også sådan en ting, som man kunne overveje. Men vi gjorde rigtig meget ud af, hvis man for eksempel er på en side inden for byggegruppen, altså et fag inden, altså en tømrer eller en snedker, jamen så er de små billeder, der ligger rundt i mosaikken, det er jo faktisk for byggesektoren. Hvorimod du går til rengøringssektoren, jamen så er det rengøringsassistenter, og hvis du er i transport, så er det chauffører. Så vi har siddet og lavet alle de der, som bliver fundet frem til de rigtige sider. Det har jo været et enormt stykke arbejde, som man kan sige, der er vi måske nok lidt nede i detaljen. Ja. Godt. Det er jo meget interessant, at den enkelte løsning måske er den foretrukne i virkeligheden. Jeg vil godt lige høre med prioritering. Vi har nemlig lidt om prioritering. Er der nogen grund til, at løn og ansættelse, opsigelse, syg, ferie, dagpenge, lærling, at de kommer i den rækkefølge? Ja, det gør det ud fra, at vi ser på, hvad der er flest sidevisninger på. Så vi ligesom prøver at sige, det der bliver mest brugt, det er også det, som vi prøver at highlight på forsiden. Så det er ren webstatistik, der ligger til grund for de tal? Og så kan det jo godt være, at der nogle gange er, så nu ved vi, at her vil der begynde at komme meget. Her nu vil folk på grund af et eller andet, det kan være et lovindgreb eller nogle andre ting, eller noget konkret, der sker ude i verden, at nu må vi forvente, at der kommer mere fokus på det her. Ja. Jamen så kan vi sætte et link ind, eller en genvej ind til det. Vi ved jo, altså vi highlighter også, når der er dagpenge, indtastning en gang om måneden, så får det også en fremtrædende placering. Ja. Så der jonglerer lidt rundt med tingene. Ja, og så man sige, så er vi så småt ved at tage hul på at gøre tingene mere adfærdsbetingede. Og også altså den ting, vi ruller ud meget snart, det er jo, hvis man kommer med udenlandske browser, for eksempel en polsk browser, så får man vores polske sider som udgangspunkt. Ja. Men nu har vi ligesom tænkt, nu handler det først og fremmest om at få hele det der store indholdskompleks på plads, og så må de her adfærdsbetingede ting, det er så næste skridt, vi skal i gang med. Ja. Der var lige en sidste ting, jeg godt ville spørge om, det var, jeg synes, det der Find-afdeling, der var et kort, hvor er det derhenne? Jamen det er, hvis du går op i øverste højre hjørne, så er det, der hedder Find lokalafdeling. Hvis du klikker på det, så vil jeg tro, at du kommer ind til kortet. Ja, gør det også. Altså man kan sige, hvis man skal sige noget, som vi skal have testet med iTrack nu, så er det jo, at vi har jo nogle, vi har nogle forskellige søgemuligheder. Der er søge for de øverste højre hjørne, og så er der den, der hedder Find fag, som vi kalder søg. Det må vi vel sige. Find lokalafdeling, ja. Ja. Ja, der kommer et Danmarkskort frem. Yes. Der er ikke nogen på Langeland. Ja, der er en grøn knap på Langeland. Det kunne også ud, når der var et lokalkontor på Langeland, ja. Men det var det, der slog mig lige, at når jeg går i mobil, så forsvinder kortet selvfølgelig. Og til fordel for en lille, nogle blokke der, nogle kasser, der siger find. Kan du fortælle lidt om den løsning? For det er jo meget interessant, at kortet bliver for uoverskueligt på mobilen. Ja, kortet bliver for stort og for uoverskueligt. Ja. Og så bliver det lidt mere indviklet selvfølgelig, at man så skal finde sin region, og vide, om man bor i Midtjylland eller Nordjylland, ikke? For at finde sin... Men man kan selvfølgelig også søge efter sin afdeling. Ja, altså nogle gange, som regel, så vil de jo vide, hvad deres afdeling hedder, og det er ikke altid helt logisk, hvad den hedder. Men det er meget interessant, den der med, at kortet vises, altså der er nogle forskellige måder at vise informationer på. Kort på den store, og tekst på den lille skærm. Ja. Godt. Men man kan sige,
Ja, Det her, vi følger udviklingen i det, og bliver klogere og retter til hen ad vejen. Det tror jeg også er vigtigt, når man laver en ny site, at man prøver at se, hvad virkede så, og hvad virkede ikke. ja. Tusind tak. Jeg ved ikke, er der flere? Der kommer et spørgsmål her. Ja, hej. Hej. Jeg hedder Lene og kommer fra PKA, og vi er ved at lave en responsiv side, og vi har rigtig meget selvbetjening, som også for eksempel går på alderspension og så videre. Og du sagde, at I var i gang med den del, når NemID bliver mulig. Kan du sige lidt om jeres sådan overvejelser i forhold til sådan nogle selvbetjeningssider med responsiv design? Fordi de er i hvert fald tit ret komplicerede, synes jeg, hos os. Ja, men der er vi sikkert lidt i samme situation. Altså når man ser vores flowchart til for eksempel en indmeldelse i 3F, så er man jo nødt til at springe det ud på A3 og lime det sammen for overhovedet at få det igennem. Det er jo svært. Det er jo en lang omgang. Jeg ved sgu næsten ikke, hvad jeg skal sige til det. Altså man må bare sige, at man må prøve at gøre det så enkelt som muligt. Og man måske også se i øjnene, at man skal have en ring mig i opløsning. Fordi der er en masse, der vil gå i stå på det, at man sidder og prøver at udfylde det her på en mobiltelefon, og det er måske svært, ikke? Mm. Ja. Så man må jo sige, selve mit 3F-delen, den har vi ikke rigtig nogen erfaring, men vi har også den situation, at det er hvor 3F-dk, fagarbejde 3F-dk ligger i kommunikation, så ligger mit 3F under IT-afdelingen. Og det gør jo, hvad skal vi sige, det gør en gang med tingene lidt mere besværlige. Ja. Altså det er nogle forskellige tilgange til hvordan man skal informere. Okay, godt. Tak skal du have. Okay, ja. Det er så lidt. Det er meget sjovt at se, at der er jo flere og flere virksomheder, som også har meget med transaktioner at gøre, som er på mobil. Altså, jeg synes, det seneste bedste eksempel er 3x34. Bestil en bil. Det er jo også helt oplagt, man står ude på en eller anden vej og skal bestille en vogn. Jamen, det kan du gøre på mobilen. Men det er jo også i virkeligheden en kompleks transaktion, som de så har forenklet og gjort tilgængelig på en tilsyneladende kundevenlig måde på 3x34. Jeg synes, den er god. Altså MobilePay er jo et andet eksempel på, at fungere. Den blå avis, altså det går jo den her vej. Vi har lige et spørgsmål til, og så tror jeg, vi er ved at være... Yes. Der kommer. Yes. Jeg hedder Bjarke, og jeg kommer fra Dansk Selskab for Patientsikkerhed. Og vores side skal vi næste år til at lave mere responsiv, og der har vi også det samme problematik, som du skitserede i starten, det her med, at en masse forældet indhold, og en masse indhold, man egentlig ikke vidste, at man egentlig havde. Og jeg synes, det var interessant det her med, at I har nærmest skåret 2/3 af jeres indhold væk. Det jeg godt kunne tænke mig at vide, det var, om du kunne fortælle noget omkring den her proces, fordi jeg kunne forestille mig, at der var nogen, der var utilfredse, ikke af jeres medlemmer, altså dem, som jeres side henvender sig til, men internt. Altså I er jo også en politisk organisation, og det er min organisation også, så der er nogen, der ligesom holder på sit, og der er noget, der ligesom skal være. Kan du fortælle noget omkring den her proces, når I skærer nogle ting fra? Var der så ikke nogen, der var utilfredse? Jo, men det var lykkedes os, vi skal sige, at få knæsat princippet om, at det handlede om de medlemmer, der kom. Ligesom jeg ville tro hos jer, må det handle om de patienter, der var i en erstatningssituation, eller så jeg må sige, det var det handlede om. Det var medlemmernes adgang på site, det var medlemmerne, der skulle kunne finde tingene på site. Og det havde vi fået knæsat som princip først. Og så var det jo egentlig lidt enklere at argumentere for, at det her det har ikke medlemsfokus. Så derfor skal det ikke ligge her. Det er et kort spørgsmål på svar på et kompliceret spørgsmål, og det vil sige, at hele den proces med at finde ud af, hvad der er nøgleindholdet, det er jo virkelig en strategisk øvelse, som er vanskelig, men det er den, vi ikke kan komme videre med på det her kursus, fordi der handler det mere om udformningen af stoffet, men det er en super centralt spørgsmål, hvordan går vi ned til en tredjedel eller en femtedel af indholdet på en fornuftig måde, uden at møde modstand. Godt. Flere? Det ligger lidt i luften, det var det sidste spørgsmål. Tusind tak, Henrik. Vi siger tusind tak, og vi siger en 3F-hilsen. Jamen, det er fortsat godt kursus. Tak for det. Hej. Hej.